Og ikke den her video. I dag der er det mandag. Jeg tror du skulle til at sige det var mandag. Ja, det er mandag. Ej, det slår meget over, hva'? Ja. Ej. Vi laver panini. Ja, vi laver panini med ost. Det er ordentligt. Ej. Og man kan se meget. Er det en god ting? Ja. Okay. Hvad fanden er det, vi skal? Ja. Vi skal i bilen? Ja. Og hvad skal vi kigge på? Vi har lavet kaffe. Og 1-10. Skål. Det var ikke et tal. Den er god. Den er godkendt. 1-10. Nå ja. Ja. Okay. Ej, jeg giver den en 8. Okay. Jeg giver den en 8. Okay. Ja. Så får jeg måske skulle lige sige, hvilken kaffe det er. Det er en svensk kaffe, I kan lige få lov til at se. Ej, hvad ser det bare insta-worthy ud. Så det er ikke fordi, at Ella hun er bære. Det er det kaffe, vi har med at gøre. Anbefales. Bombastic. Og den her, den bliver drukket på under en uge. Så det er en stor en. Ellas mor, hun har lavet sådan nogle... ja. Sauce currents. Yes, med soja. Jeg har faktisk lært, hvordan man laver dem. Har du? Nej, så må du lige lære mig det. Jeg skal nok lære det. Jeg kan lige få en skål, for jeg kan mærke, at Emma godt vil have nogle. Ja, han kan godt mærke. Ja. Ej, nogle sådan designerstole. Og det ved du bare. Ja. Det ved jeg. Hej. Så, hvad har vi? Vi har en panini. Jeg ved, kan vi ikke med. Okay. Skål. Vi har spist vores mad færdigt, og så skal vi op i byen nu. Så vi skal lige kigge på nogle ting, og så er vi klar. Ja, vi ses, når det er, at vi er på vej op i byen. Så er vi oppe i byen. Og hvad har vi lavet? Vi har været i Normal. Og har købt noget, du har købt nogle vandrondeller. Og en make-up-fjerner. Så vi har Matas og duftet 2 Valentino-parfumer. Så har vi sat en konfirmationspenge ind. Jeg skal have en Valentino. Den grønne? Ja, den grønne. Ja. Og så har vi været inde og kigge på den altså. Ja. Og vi sidder foran butikken lige. Ja, og så har vi også været genbrug. Faktisk nogle virkelig søde. Vi fandt nogle ting, men det sidder ikke godt på os. Nej, det er lidt noget lort. Ja. Så vi har også, vi tager til Kastrup. I Kirkens Skov så. Ja. Nu skal Emma snart gå, for jeg skal ud og spise. Klokken den er 16. Ja, og man kan se 42. Og så, da vi var i Matas, så fik vi også en tester. En gratis tester. Ja. Man kunne sådan vælge mellem, om du ville have en parfumeprøve, eller den her. Ja, og det er sådan en skin tint. Ja. Som du stadig er forvirret over, hvad er. Ja, der er SPF 20 i. Ja, så der er simpelthen solcreme i. Det er fandme godt. Det er godt. Og jeg har lige fået den ud.